Godmorgen. Jeg håber, I er friske. Klar til en ny dejlig dag. Jeg er blevet bedt om at stå heroppe, og fordi så er der nogen, der kan se mig. Det ved jeg ikke, om det er noget godt, men nu står jeg altså heroppe alligevel. Så. Ja, indledningsvis vil jeg lige gøre opmærksom på, at der er kommet noget papir, som jeg vil anbefale hver par at tage med hjem. Det er sådan lidt i forhold til noget af det, jeg sagde i går. Det er noget med, hvad svækker og styrke ægteskabet, og det er noget med de her ægteskabstyper. Og så er der også noget med noget lidt andet hjemmearbejde, som jeg lige kommer lidt ind på nu her, inden for de næste 3 kvarters tid. Og det ligger heroppe på den øverste hylde, havde jeg nær sagt. Og der er også nogle blade, hvis nogen af jer har lyst til at tage nogle af de blade med hjem, så er det okay. Er det mig, der puster? Så går det. Ja, hurra for den lille forskel. Det er sådan overskriften over de næste 3 kvarter. Og jeg vil tro, at der er nogen, der tænker, det hedder vist ikke hurra, men øv for den lille forskel, fordi at den er ikke så lille endda. Faktisk så er vi kolossalt forskellige. Og vi er nogle gange så forskellige, så vi tænker, at det kommer aldrig nogensinde til at gå. Jeg tror, at det er sådan en standardsætning, som jeg hører, når jeg har par til rådgivning, det er, hvis bare ikke vi var så forskellige, så ville vi have en chance. Og så kan jeg begynde med at sige velkommen, og tillykke med, at I er forskellige, fordi at, det er jo sådan set et grundlag for, at vi finder hinanden. Vi bliver nemlig forelskede i det modsatte af det, vi selv er. Så vi er selv ude om det, kan vi sige. Det hjælper ikke noget at gå til svigermor og siger og klage over hendes søn, fordi hun vil typisk sige, at der var ikke noget galt med ham, da du fik ham. Så der må være sket noget siden. Og det er altså sådan, at hvis jeg nu er et snakkerhoved, så bliver jeg typisk gift med en ikke snakker så meget. Hvis jeg har mange følelser med en krop, så vælger jeg en, som er iskold. Og hvis det er sådan, jeg er et ordentligt menneske, så bliver jeg gift med et rodehoved og så videre. Så jeg har selv skyld i det, når jeg vælger min ægtefælle. Jeg vælger nemlig mod en modsætning. Men det skal vi ikke være så ked af endda, fordi at det er jo fantastisk. Prøv at tænk, at du vokser sammen med et menneske hele dit liv, som altid er parat til at stille nogle ordentlige spørgsmål. Så får man aldrig lov til at falde i søvn. Og det er meget godt. Og faktisk så er det sådan, at hvis du bliver gift med en ligesom dig, hvor lang tid tror du så, du kan holde det ud? Ikke ret længe. Det er helt sikker på. Ellers så bliver der sådan noget kedeligt, trivielt noget. Så jeg har faktisk haft et par til rådgivning, hvor at, de var så kun kærester, havde været kærester i 2 år. Og nu nærmede sig det ægteskabelige stund, og så kommer hun og er ked af det, og så siger hun, min kæreste kan pludselig ikke længere finde ud af, om han elsker mig. Og så siger jeg til hende, prøv at fortælle lidt om det. Og det gør hun så, og så kan jeg høre, at hun har fået, at hun er en drøm af en kvinde, fordi hun gør alt, hvad han beder hende om. Det vil sige, at alt, hvad han havde lyst til, det har hun også lyst til. Og det som, når de var på weekender sammen, så spurgte hun, hvad har du så lyst til? Og det fortalte han, og så siger hun, jamen så gør vi sådan. Så alt det, som han havde lyst til, det sagde hun bare, det synes jeg er en god idé. Nu var det gået 2 år, og nu kunne han ikke finde ud af, om han elskede hende. Hvorfor det? Fordi hun var blevet som ham. Ja, okay, ingen kønsskifte, men ellers, hun var blevet som ham. Og så sker der nemlig det, at så kan vi ikke få øje på hinandens værdi. Så jeg sagde til hende, du skal hjem og slå i bordet. Og det synes hun ikke rigtigt, hun kunne finde ud af. Så siger jeg, men så er der en anden mulighed, det er, gå hjem og fyre ham i 4 måneder. Jeg siger til ham, vi holder en pause på 4 måneder. Det gjorde hun så. Hun har gråd og tænderskniselen selvfølgelig. Så går hun hjem til ham, og så siger hun til sin kæreste, ved du hvad, jeg synes, vi skal holde en pause på 4 måneder, fordi du kan ikke rigtig finde ud af, om du elsker mig. Okay, sagde han. Det var sådan en rigtig westjyde fra Agger. Agger, det ligger 300 meter ud i havet mod vest. Og så gik det hver til sit, og så kom hun så og talte lidt med mig af og til. Det gik nu kun 2 uger, så ringede han første gang. Jeg vil bare sige, sagde han, jeg elsker dig helt vildt.
Nå, sagde hun, det var da hyggeligt. Ja, sagde hun, skal vi ikke være kærester igen? Nej, sagde hun, 4 måneder, det er 4 måneder. Farvel. Så gik der en uge, så ringede han igen, så sagde han, det er helt galt. Så sagde han, jeg kan ikke sove om natten, jeg spiser ingenting, og jeg taber mig, jeg kan ikke koncentrere mig. Vi er nødt til at være kærester igen. Niks, sagde hun, 4 måneder, det er 4 måneder. Så gik der en uge, så kom han på besøg. Og så var det gået 4 måneder. Nå, de har nu været gift i 7 år, og de har fået 2 børn, og han er stadigvæk helt vild med hende. Nu slår hun i bordet og siger, jeg er lidt forskellig fra dig. Så prøv endelig ikke at gøre det, som din ægtefælle siger. Ja, okay, du skal lytte en gang imellem. Men prøv at være dig selv, fordi det er faktisk grundlaget for vores ægteskab. En gang imellem så får jeg det, jeg kalder et mor-barn forhold ind. Det vil sige, at det er den store mor, som faktisk bestemmer alting, og så er det her, som jeg nævnte i går, barnet som pisker omkring og laver alting. Og der sker det samme, at kærligheden forsvinder. Så vi skal være det, vi er. Jeg tænker også, det giver jo ikke mening, når vi tror på, at Gud han har skabt os som jo nogle unikke, fantastiske mennesker. Det har han. I salme 8 står det faktisk, at vi er gjort kun lidt ringere end ham. Og det har han jo ikke skabt os sådan, fordi vi skal være noget andet, vel? Så derfor så ro på, bare være dig selv. Ja. Og så kan jeg også se, at I har gjort noget andet for sådan lidt for ro på i dag. Jeg har nemlig sat jer på de samme pladser som i går, men det er sådan set også okay. Det må man godt. Så jeg fandt sådan en lille sjov sag her, som I kan se her. Det er fordi, at når vi nu er forskellige, så er der jo konflikter. Og så siger han jo her, det kan jeg ikke læse dernede fra, men hver gang du bliver vred, så beundrer jeg dig, eller hvad det er, han siger. Så synes jeg, at det er som om, du aldrig mister besindelsen. Hvordan klarer du det? Og det er jo godt at vide. Og så svarer hun, jeg går ud og renser toilettet. Og så siger han, nå, hvordan kan det hjælpe? Jo, siger hun, jeg bruger din tandbørste. Ja. Så det er bare et fif. Det er bare et fif, hvis nogen skulle synes, at der er for mange konflikter her. Ja, se, mand og kvinde, se, først en lille smule sådan, det skabelsesagtige, fordi det er jo sådan, når vi går ned og kigger på det her, og vores hjerne blandt andet, så opdager vi, at den gode Gud, han har faktisk tænkt, at vi skal være rigtig forskellige helt fra starten af. Og det er jo meget godt at vide, når vi kigger hinanden i øjnene, og synes det er lidt besværligt. Det har Gud måske bestemt på et eller andet niveau alligevel. Sådan er det. Og jeg ved ikke en hel masse om det genetiske, så I får ikke et foredrag om genetik, men en lille smule af det, jeg har studeret og læst mig til og erfaret i mit terapeutiske rum og i mit eget liv og sådan lidt forskelligt. Men 2 hjernehalvdele, det har jeg i hvert fald læst. Jeg har ikke set efter, men det tror jeg er rigtigt. En venstre hjernehalvdel og en højre hjernehalvdel. Og den venstre hjernehalvdel, de enkeltdelene, det er nuancer, det er følelser, det er relationer. Det kunne man sige, det er den side, vi umiddelbart kunne opfatte som den lidt feminine side. Og det skal forstås positivt, fordi vi har jo begge sider. Og så er den højre hjernehalvdel, det er det, man kalder helhed, rummelighed, præstationer, det er fysisk del af det. Og det er sådan, det man umiddelbart kunne forstå ved den maskuline side. Rummelighed betyder ikke noget med rum og så videre. Det betyder noget med evne til at orientere sig, afstandsbedømmelse, finde vej og sådan nogle ting. Det er det betyder. Og så er det sådan, at det her mandlige kønshormon, testosteron, som er til stede i fostervandet, når det er en dreng, det styrker faktisk den højre hjernehalvdel. Den vi kalder anadol. Det vil sige, at det her mandlige kønshormon, det går ind og styrker det, som hedder præstationer, orientere sig, finde vej, helhed. Og så går den faktisk ind og så hæmmer den venstre hjernehalvdel, altså den digitale. Så alt hvad det hedder følelser og relationer og nuancer og den slags ting, det bliver sådan hæmmet. Og hvis man tager det kvindelige kønshormon østrogen, så forholder det sig lidt neutral. Det styrker den venstre hjernehalvdel lidt, men forholder sig rimeligt neutral ellers. Så hvis vi nu kigger på det her, så betyder det faktisk, at når et drengebarn bliver født, så har det en højre hjernehalvdel, som er noget mere udviklet end den venstre hjernehalvdel. Og det er jo ikke et handicap, det er bare en forskel, vil jeg lige skynde mig at sige, hvis nogen skulle få den tanke, at nå, så er det derfor.
Det gør faktisk noget, hvis for eksempel, at en dreng og en pige, de går i skole på samme tid og kommer hjem, fordi de er tvillinger og siger til deres mor og far, nu kan vi læse. Så mor jo hurtigt med en læsebog og siger, hvad står der? Jo, siger så pigen, der står, Ole har et får, må det være. Ole har et får. Ja, siger mor, kan du stave til Ole? Det kan hun godt. O-L-E, siger Ole. For hun ser nemlig nuancerne. Og hvis hun så spørger sin håbefulde knægt, som jo er lige så gammel, kan du også læse? Ja, det kan jeg, siger han. Og så læser han den samme sætning. Og så siger hun, kan du stave til får? Og så siger han, ja, det kan jeg godt, siger han. Og så kigger han og siger han, får, siger han så. For han kan ikke stave, men han kan aflæse, han kan affotografere helheden. Han har lært F-O-R, det betyder får. Og det vil sige, at vi er altså forskellige fra, at vi bliver født af. Og det er sådan, det er lidt vigtigt at vide, fordi at hvis nogen af jer, for eksempel også her i kirken eller andre steder, vil lave aktiviteter med børnene, så gider drengene ikke lade klippe klister, fordi de er nuancer. De skal have noget, der er noget gang i, og de skal have lov til at tumle lidt med lederne og løbe om kap op af fjeldsiden osv. osv. Fordi de forstår helheder, og pigerne forstår nuancer. Jeg har været leder på mange juniorlejre og børnelejre, og der har vi ofte haft et klippe-klisterhjørne. Der sidder aldrig nogen drenge derude. De er ude at spille fodbold eller sådan noget lignende, fordi der skal ske noget. Og når man så tager og putter drenge og piger i den samme børnehaveklasse, og sætter dem til at male, eller hvad det kan være, så går det kun 2 minutter, så siger en af knægtene, jeg skal ud og tisse. Det betyder bare på dansk, jeg keder mig. Fordi han har aflæst det her som en helhed. Og så når han får at vide, det må han gerne, så når han går forbi, så kommer han lige til at puffe til Louise, for der sker jo ikke noget her. Og så siger hun, hold da op, det er en dumme dreng, siger hun så. Men det er han ikke. Han keder sig bare, fordi han kan ikke finde ud af det med nuancerne. Så det her, det kender jeg også godt fra, når I er voksne. Fordi hvis du som fruen i huset, du nu har sendt din mand hen og hentet osten i køleskabet, så siger fruen, vil du godt hente osten i køleskabet? Jo, siger manden, fordi han er jo flink. Så går han hen og lukker døren op ind i køleskabet, så står han og kigger ind. Og siger han så, hvor ligger den ost henne? Og så siger hun, den ligger på hylde nummer 3, 10 cm fra venstre. Det er det med nuancerne. Så kigger han på hylde nummer 3. Nå, siger han, vi har ikke mere ost. Og så kommer fruen og lukker køleskabsdøren op og tager osten og lægger ned. Og så kan han ikke fatte, hvor den ost den kom fra, for den var der simpelthen ikke for 2 minutter siden. Det er helt sikkert. Hvordan kan det nu være? For han er jo ikke hverken blind eller dum eller døv, vel? Nej, det er fordi han er en mand. Det er helhed. Det er et køleskab. Det er ikke mere at sige om det. Fruen derimod, hun ser alle nuancerne. Se, det er og så videre og så videre. Derfor kan hun se det hele. Så når min kone hun vil drille mig, så tager hun mine bilnøgler. Så dropper hun dem ned i en skuffe, hvor der ligger mange små dippedutter og dimser. Så skal jeg bruge 20 minutter på at finde de bilnøgler. Fordi mod hende, hun drypper bare ned, for hun kan se de her nuancer. Så vi kender det jo godt, den her helhed. Spørger du din søn, når han kommer hjem fra skole, hvordan er det gået i dag? Siger han, hvad mener du? Ja, med i skolen. Godt, siger han. Har du lavet noget i dag? Nej. Jamen, du har ikke haft en regning. Nå jo, har jeg lavet noget af regning? Det tror jeg nok, siger han. Altså, fordi for ham så er det en helhed. Jeg har været i skole. Gik det godt i skolen? Ja. Nå, så er det ikke mere at sige om det. Spørger du din datter, er det gået godt i skolen i dag? Så starter man her. Og 45 minutter senere kan man sige, roligt, jeg spurgte min skolegang hele dit liv. Og sådan er det, når fruen kommer hjem fra arbejde og spørger, hvordan er det gået i dag? Så skal du have god tid, hvis du stiller det spørgsmål, fordi nu får du livshistorien. Jeg har så mange kvinder til samtale, og sammen med mændene, som siger, min mand, han siger aldrig noget. Men det gør han. Han siger ikke så meget. Vi er forskellige. Og lidt på samme måde med det her med, som jeg lige nævnte i går. Prøv lige at sige, hvad du føler, siger man til manden. Og så kan man se, han aner ikke, hvad hun snakker om. Virkelig ikke. Men det er jo ikke, fordi han ikke har følelser. Det er bare, fordi han er en mand.
Så det her, det spiller selvfølgelig ind på vores liv og vores verden, og det er helheder, og det skaber nogle gange nogle mærkelige situationer. Men når bare I ved, at det ikke fordi, der er nogen, der er mærkelige eller dumme, det er fordi, vi er forskellige. Det er en mand og en kvinde, vi har 2 forskellige verdener. Så er der også det miljømæssige, det spiller en rolle. Det betyder, da vi fik små børn, så tager vi dem op på knæ, og så sidder vi og kigger dem ind i ansigtet, så siger vi alle de her underlyde, dykke, blablabla, og hvad vi ellers skal finde på. Det er en speciel god oplevelse at høre en mor snakke med sit barn. Ja, jeg ved ikke, hvad hun siger, men det kommer nogle lyde. Og så kan man se på barnet, at der er kontakt, og så har man sat elektroder på hjernen af den lille størrelse nogle gange, for at se, hvad sker der. Og så går det rigtig gang i relationer, og den hjernebjælke her, den kommer rigtig i sving. Den er faktisk 3-4 gange større, hjernebjælken, hos en kvinde end hos en mand. Det er ikke noget med intelligens at gøre, det skal jeg lige skynde mig at sige, hvis nogen skulle få den tanke. Han sagde også, at nej, det sagde jeg ikke. De første 6 måneder, der tager vi barnet op og ser det i øjnene. Efter 6 måneder, så tager man barnet op igen, ser det i øjnene, eller 6, 7, 8 måneder. Og hvis det så er en dreng, så går det 1-2 minutter, måske 3, så vender man ham rundt. Så han sidder med ryggen til mor. Men pigen bliver man ved med at sidde og snakke med. Igen og altså hele tiden. Og så er det selvfølgelig forældre, der siger, nej, vi gør ikke forskel for vores børn. Men det gør vi helt automatisk. Hvorfor nu det? Men det er klart nok, fordi, kan I huske det med helhed og det med nuancer? Så er det jo sådan, at når man tager sin dreng op, og han bliver bevidst om, hvad han ser, det begynder han på, når han er en 6, 7, 8 måneder gammel. Så tager man op, så kigger han mor i ansigtet. Det er et ansigt, konstaterer han. Det er en helhed. Det har jeg set før, det er kedeligt. Og begynder han at sidde sådan her. Og så vender man ham rundt, og så kan han sidde og skue ud over hele verden. Det kan man jo stadigvæk, ikke også? Skue ud over verden, ja. Hvad med pigen derimod? Ja, hun kan se nuancer. Så når mor tager hende op og sætter hende på skødet, så sidder hun og kigger på sin mors ansigt og tænker, nej, hvad er det, jeg ser der? Prøv at se hage 1 og hage 2. Hold da fast. Det er dog helt utroligt, hvad jeg har fået øje på her af nuancer. Derfor kan hun blive ved med at sidde og snakke med sin mor, for hun får øje på alle de her nuancer, alle de her små dele. Og det er jo sådan en væsentlig forskel, fordi at det skaber faktisk en del konflikter med den her forskel der til. At den ene ser nuancerne, og den anden ser helhed. Det er lidt på samme måde, hvis du sender din mand hen og siger, kan du ikke lige se, vi får gæster, kan du ikke lige se, om der skal støvsuges i stuen? Det siger min kone til mig, så lukker jeg døren op. Nej, siger det trænger jeg ikke til. Det kan jeg overskue med det samme, for jeg siger helheden. Og så er det helt utroligt, hvad min kone kan finde af nullermænd, og jeg skal komme efter det, der ligger ude på den her stue her. Så det er sådan en forskel, som er dels genetisk og dels miljømæssigt. Ja, så det betyder altså, at vi er forskellige fra skaberens hånd. Jeg har tænkt, at Gud har skabt os sådan, fordi han synes, at vi skal have det sjovt. Ikke fordi det skal være kompliceret, men fordi vi skal have det sjovt. Så lad os prøve at tænke lidt på, at det er sjovt det her, at være anderledes. Det er ikke fordi vi er hinandens modstandere. Og jeg er sikker på også, at Gud har skabt den her forskellighed, fordi at det skal udvikle os hele livet igennem. Det er jo sådan, at den, som er ligesom mig, vi udvikler os jo ikke. Det er altid nogen, der skal hen og spørge os om noget anderledes, før vi begynder at udvikle os. Og det er jo i krisesituationer, at vi faktisk udvikler os mest. Og når vi nu skal tale lidt om krisen af krasser, så det er jo noget af det, jeg vil sige til jer, at vi skal ikke være så bange for kriserne. De er skabt på den her syndige verden for at udvikle os, for at vi skal få øje på hinanden. Se, nu prøver jeg sådan lige at sige lidt nuancer omkring forskellen på mand og kvinde. Og jeg vil gerne understrege, at det her, det er firkantet, og det er generelt. Og det er ikke nødvendigvis sikkert, at du lige kan genkende dig i alle nuancerne, jeg nu nævner. Og det er jo altså ikke det samme som, at så er du forkert, og jeg har ret, eller også omvendt. Så er det bare fordi, at Gud har skabt os med myriader af nuancer. Og hvis det er sådan, at jeg skal ind på de her nuancer, så kommer jeg kun til én pind.
og så går I hjem i aften en gang, og så har I fået at vide om den ene ting, hvis jeg skal have mange nuancer med. Så det bliver generelt. Og det er også derfor, I skal prøve at overveje, om jeg sidder med nogle spørgsmål, fordi der er noget, I ikke lige fik fat på. Så prøv ikke at holde jer tilbage. Smid nogle spørgsmål ud i kassen, hvis I har det bedst med det. Eller ræk hånden op, når vi nu om en halv times tid får mulighed for det. Så det første, jeg har skrevet, det er procesorienteret og målorienteret. Ja. Det betyder, når vi går i gang med noget, så et fællesskab med hinanden, så er den ene procesorienteret, den anden målorienteret. Hvis vi nu tager et eksempel, som jeg nævnte i går, min kone, hun er helt vild med at gå i haven. Når vi så går i haven, så det, som min kone, hun synes er rigtig hyggeligt, det er processen. Det er, at vi sammen går i haven og fryser. Det synes hun er så hyggeligt. Altså, det er jo det, som dur. Det er jo det, som dur. Resultatet, altså målet med det her havearbejde, er ikke så vigtigt. Så når hun siger, en gang imellem, så siger hun, jeg tror, jeg går ud i haven bare for at slappe af. Så tænker jeg, du godeste, det er vist russisk det her. Når jeg går i haven, så har jeg nogle mål og nogle delmål. Det første mål, det hedder, når vi går i gang kl. 8, kaffepause kl. 10.30. Middagspause kl. 11 eller 12.30. Og eftermiddagskaffe kl. 13 eller 15.30 og aftensmad kl. 18 og fri. Det er sådan nogle mål, jeg har, som motiverer mig. Nu er det kun 20 minutter til, at det kan også være, hvis jeg går i gang med at klippe hæk. Altså, ja, vi har sådan en lidt stor grund på 1100 kvadratmeter. Det er flere kilometer hæk, sådan føles det i hvert fald. Så er det sådan, at når jeg går i gang, så kigger jeg på den anden ende, og så tænker jeg, hvor bliver det dejligt, når jeg er færdig med at klippe den her hæk. Men så er det med konen ikke. Hun synes, hvor bliver det dejligt, eller hvor er det dejligt, når vi går herude sammen og laver noget. Det er lidt det samme med andre ting, for eksempel at rydde op, eller støvsuge, eller pudse vinduer, eller hvad det kan være. Det er processen, som kvinden synes er dejlig. Og det er jo igen fordi, at I kan nok høre, det hele forskellen, det er relationer og præstationer. Sådan er det hele vejen igen. Altså det her med det feminine og det maskuline. Det feminine er relationen. Altså nu går vi to og hygger os her. Og det er også det her præstation. Det er, nu gør jeg noget for at nå et mål med det, som jeg gør. Det betyder altså, at vi kan have to meget forskellige opfattelser af at gå i haven. Det er to forskellige måder at blive motiveret på, og det er fint nok. Når vi så snakker sammen, så er det sådan, at det er samtalen, der tæller for min kone, og det er resultatet, der tæller for mig. Så hvis min kone kommer hjem og siger, nej, hvor har jeg haft en dårlig dag i dag på jobbet, og så begynder hun sådan at fortælle lidt om, hvad det har været, så begynder jeg lige med det samme at komme med nogle løsningsforslag. Eller, det gjorde jeg. Og så kigger hun på mig, og så går hendes samtale i stå. Og så siger hun, du hører ikke efter. Jo, siger jeg kom med 3 løsningsforslag. Jeg må da høre meget godt efter. Du hører ikke efter, siger hun. Og jeg vidste ikke, hvad hun snakkede om. Og så pludselig så rejste hun sig op og gik, og sagde hun, du er færdig igen. Skid, sagde hun. Gik hun og smækkede døren. Så var det først flere år siden, jeg opdagede, at hun havde bare brug for at snakke med mig. Fordi når hun snakker med mig, så løses problemet sådan set inde i hende selv. Jeg synes, jeg bør gøre noget. Og kan jeg huske det, jeg nævnte i går, hvor jeg sagde, at hendes behov var at blive set af sin mand som første prioritet. Det er det, jeg gør, når jeg lytter. Mit behov, det er for at se, at jeg har gjort min kone lykkelig. Det er jo derfor, jeg er nødt til at komme med løsningsforslag, så hun kan blive lykkelig i en fart. Men så kolliderer vi med et brag her, fordi at hun bliver ikke lykkelig af, at jeg kommer med løsningsforslag, fordi så flytter jeg fokus væk fra hende til problemet. Og det er jo ikke interessant for min kone. Så derfor så er det samtalen. Og I skal vide det, mænd. Hvis det er sådan, I vil nyde synet af en glad hustru, så bare sæt dig ned og hold din mund. Og slå lyttelapperne ud, og husk at nikke de rigtige steder. Ja, det er selvfølgelig også vigtigt. Fordi det er samtalen, og det er resultatet. Se, jeg har haft jo mange par til rådgivning, hvor jeg siger til manden, prøv at høre, du skal bare sidde stille og høre på, hvad din kone siger og fortæller. Okay, siger han, det kan jeg da sagtens. Og så sætter han sig ned, og så begynder hun at tale, og det går ikke mere end 3 minutter, så kommer det første. Kunne du ikke? Nej, siger jeg, prøv nu lige at holde din mund, jeg skal bare. Nå ja, siger han.
Og så går der 4 minutter, og siger han så, jamen, nej, siger jeg, prøv at holde din mund der. Det er stort set umuligt for os, når vi kan se, at vores kone har et problem, så må vi gøre noget. Eller også gå så langt væk, så vi ikke kan høre, hun snakker. For det er så den anden model, vi bruger. Det er, at vi trækker os helt væk, så vi ikke kan høre, hvad hun siger. Men vi skal prøve at lytte og være opmærksom på at være til stede, fordi så gør vi vores ægtefæller glade. Og det er jo da umiddelbart en nem idé. Så er det sådan, at når vi skal ordne forskelligt, så vil hun i udgangspunktet tale om det. Og vi andre, vi tænker. Så hvis en kone, hun synes, at vi skal overveje at købe en ny vinterfrakke til vores datter Miriam, og jeg tænker, nu får hun jo SU, det gør hun i hvert fald om 3-4 måneder, og man ikke selv skal købe den, så vil min kone gerne tale med mig om den vinterfrakke. Og så siger hun, synes du ikke, at vi skal købe en vinterfrakke til Miriam? Det er et stort spørgsmål, de klør i baglommen, hvor pungen den sidder og sådan nogle ting. Og så siger jeg, jo. Og så får jeg nok ikke helt sagt ja eller nej. Fordi jeg er nødt til at så lige trække mig lidt tilbage og have hjernen i gang med at overveje, om jeg nu synes, det er en god idé. Og så går jeg jo. Og så kommer jeg tilbage 2 dage senere, og så siger jeg, nu ved jeg det. Okay, hvad ved du? Jeg synes, det er en god idé, siger jeg. Hvad synes du, det er en god idé, siger hun. Jamen, den er vinterfrakke. Den købte jeg da i går, siger hun. Jeg kan da ikke vente på. Jeg kan da ikke vente på, at du går og spekulerer i dagvis på det der. Jeg ved ikke, hvornår du vender tilbage, jeg vil. Så siger jeg til hende, hvorfor spørger du mig så? Ja, siger hun selv, en blind høring kan finde korn. Det kan være, du siger noget for en gangs skyld. Nej, jeg har brug for at trække mig lidt tilbage og tænke mig om, inden jeg siger noget. Fordi sådan er manden skruet sammen. Vi har en hule. Og når vi så går ind i hulen, så har vi brug for at være i fred. Det her med nu, jamen jeg går lige ind og tænker lidt fint. En time siger, og så kommer min kone og siger, har du fået et resultat? Ja, hold nu lige op, siger jeg. Lige sat mig ind. Okay, siger hun. Går der 2 timer. Har du? Så kan jeg jo ikke sidde og tænke i min hule, vel? Så det har jeg brug for. Så ved jeg godt, at der er nogle mænd, der bruger det som en flugtvej. Fordi de kommer aldrig ud af hulen igen. Eller så har de en anden udgang, det ved jeg ikke. I hvert fald så kommer der ingen meldinger tilbage nogen steder overhovedet. Og så kan jeg jo godt forstå, at fruen hun tager initiativ på egen hånd. Så det er noget med at tale, og det er noget med at tænke. Det er også lidt, prøv at lægge mærke til det derhjemme. Hvis nu min kone, hun skal købe ind, så går hun rundt og lukker køleskabet og siger, vi skal da købe lidt ost, vi skal også lige have lidt mælk, og så skal vi... Og så går hun sådan og snakker lidt med sig selv, når jeg går derinde. Og så går hun ud og køber det hele, og så kommer hjem, og det er i orden. Når det er mig, så kigger jeg stille og roligt omkring, hvad vi skal have, og så går jeg i byen, og så kommer jeg hjem, og så har jeg glemt det halve. Det er sådan en tænkertale. Så er den ene samhørig, og den anden er hierarkisk. Hvad betyder det? Det betyder, at når vi taler med hinanden, så taler vi på samme niveau i en kvindes univers, i en kones univers. Hvis for eksempel, at jeg en morgen kom op sammen med min kone der, og så siger hun, hvor har jeg sovet dårligt i nat. Og så siger jeg måske, det har jeg også. Så sidder vi og hygger os lidt med det her. Du har sovet dårligt, jeg har sovet dårligere. Hvor er det hyggeligt det her. Vi forstår hinanden, og det er da helt fantastisk, at det er sådan. Og så når vi hyggesnakker om det i en halv times tid, så går vi på arbejde, og så er det en god morgen. Så det er fordi min kone, hun er samhørig. Det vil sige, når jeg møder hun der, hvor hun er, så får hun en følelse af igen at blive valgt til som første prioritet. Jeg er jo sådan præstationsorienteret. Det betyder, at jeg tænker hierarki. Så hvis det nu er mig, sådan en morgen står op, og det er mig, det først siger, jeg går nok sovet dårligt i nat. Og min kone, hun så siger, det har jeg også. Så bliver jeg sur. For hun ikke kommer på, at hun har sovet lige så dårligt som mig. Så er jeg nødt til at sige til hende, og jeg har også hostet. Fordi det er simpelthen vigtigt, at hun forstår, at det er altså mig, der sover dårligst. Det er os 2. For sådan er vi mænd jo. Altså, I ved jo godt, eller konerne ved i hvert fald, hvis vi har 37,9 feber, så er vi ved at dø. Så slæber vi os rundt og ser meget syge ud. Men fruen kan jo godt have 42,5, uden det overhovedet kan ses på hende. Så det er hierarkiet, der kommer ind. Prøv at lægge mærke til, når mænd er sammen, så dannes den leder, og drenge er sammen, så dannes den leder, og så videre. Ganske automatisk, så tilpasser vi os sådan ind under. Det foregår også i et ægteskab, og der hvor at konen, hun
tiltvinger sig magt og myndighed til at stå øverst på hierarkiet, der har man en kontinuerlig konflikt. Det er rigtigt. Det kan synes som totalt banalt og ligegyldigt, men det kan vi ikke takle, fordi hvis ikke jeg er øverst i hierarkiet, så har jeg heller ingen kompetence til at passe på min kone, som er min opgave. Og det synes jeg, det er. Det fortæller min Bibel også, det er. Så hvis det er sådan, der sker en kompetenceforvridning, så jeg har en følelse af, at jeg er lidt længere nede i hierarkiet end min kone, så får vi et problem. Se, der sker jo af til, at ægtefæller, en kvinder, som tjener flere, får en større løn end manden. Det er bare sjældent, det sker. Fordi når det sker, så får manden en konflikt med sig selv. Fordi han i vores sekulariserede samfund er der meget fokus på lønnen. Så får han den her følelse af, at nu er han ikke så højt oppe i hierarkiet. Og så er der en konflikt. Ikke nødvendigvis, der kommer til syne, men inde i ham. Kontinuerligt. Og det kræver en ekstra indsats for at få den her konflikt afsluttet. Så vi er sådan hierarkisk og samhørig. Så er det sådan, at kvinden hun lever i hele livet, kan man sige. Det vil sige, hvordan skal jeg illustrere? Man kan sige, at en dag hænger sammen i en helhed. Altså det foregik i morges kl. 9, det spiller også ind på hendes liv i aften kl. 8 eller kl. 7. Men sådan er vi mænd jo ikke skruet sammen. Vi lever i nuet, altså det er der, hvor vi er lige nu. Og så er det det, der eksisterer. Det, der var kl. 9 i morges, det eksisterer ikke længere. Fordi at nu er klokken jo blevet 8 om aftenen. Og det er jo der, hvor jeg siger, at en mands hukommelse er ikke så lang. Jeg ser jo, når jeg får par til rådgivning, og så det kan for eksempel være en tirsdag, så siger hun så, grunden til, at vi er her i dag, det er, fordi vi skal tale om den konflikt, som min mand og mig vil have i fredags. Og så kigger hun på ham sådan. Ikke også? Og så siger han, i fredags, siger han. Ja, siger hun, du skal ikke komme her og lade som om du ikke kan huske, hvad der skete i fredags, vel? For du ved udmærket godt, hvad der skete i fredags. Jo, siger han. Og det er ikke fordi han kom fra Vestjylland eller noget lignende, eller fra Nordøerne. Det er simpelthen fordi, han kan ikke huske, hvad der skete i fredags. Det er jo længe siden, det er jo sidste år. Og så skal han sådan hjælpes lidt på vej. Og det prøver jeg sådan også at sige, jamen hjernen i manden er skruet lidt anderledes sammen. Det er faktisk sådan, at hans hjerne består af firkantede små kasser, som ikke rører ved hinanden. Og det er sådan, at når han så skal noget, så tager han forsigtigt den her kasse ud i sin hjerne, og lukker den op, og så dykker han ned i den her kasse. Og så når han er færdig med den her kasse, som det der ene ting, der står i den her kasse, og lukker han kassen igen og sætter den forsigtigt på plads, så den ikke rører ved nogle af de andre kasser, og så går han over i sin favoritkasse. Den er tom. Den er tom, ja. Og så hopper man ud i en ny kasse. Det vil sige, at man har haft sådan et mellemstadie af tomhed. Derfor kan man ikke huske, hvad der skete i fredags, når det nu er tirsdag, vel? Hvis man lukker en hjerne op på en kvinde, så kan man se sådan et bundt ledninger, der er smidt ned. Og det, som er kendetegnet ved de ledninger, det er, at de rører alle sammen med hinanden. De er forbundet. Så det, der skete kl. 8, det er der altid stadigvæk en puls om kl. 9 om aftenen. Eller 2 dage senere. Eller 14 dage senere. Det er længe siden, at jeg har lært, at når min kone siger, i sidste uge, javel, siger jeg. Fordi det kan hun huske, men det kan jeg ikke huske. Og det er fordi, vi har altså den her hjerneforskel. Så det er de her små kasser, det skal I bare lige huske, og det er de her ledninger, der hænger sammen. Så det handler ikke om, hvis nu din mand han siger, det tror jeg ikke, jeg kan huske, eller han siger, det har du ikke fortalt mig. Det er sådan en sætning, jeg engang imellem bruger. Så siger jeg, men det har du ikke fortalt mig. Det har jeg i hvert fald, siger hun. Onsdag sidste uge, kl. 10 minutter i 10. Okay, men i hvert fald sidste uge fortalte jeg dig det. Så er der noget, der tyder på, at hun har ret. Og så siger jeg, nå okay, men kan du lige sige det igen så? Fordi nu har jeg fået en anden kassetron frem. Ja. Let med følelser, svært med følelser. Sådan. Man kan også tage det næsten noget, det er intuitivt, ja, og intellektuelt. Ja, det kører lige sammen de to. Billedligt kan man sige, at en kvindes følelser sidder uden på hendes krop. Og det vil sige, når man siger til hende, hvad føler du så? Bing, så ved hun det lige med det samme.
hos en mand, der sidder inde midt i maven, og den er stadig mellem 1 meter og 1,25 meter ind til den fra alle sider og kanter. Så det tager tid at komme ind og mærke, hvad det er, vi føler. Og det kommer til udtryk på forskellige vis, jo, at vores reaktion er forsinket. Lige et eksempel. Vi har en rigtig god ven, som vi har færdes meget sammen med, og som så døde. Så ringer de fra hospitalet, og det er mig, der tager røret. Og så giver sygeplejersken den information, at nu vores gode ven, Søren, så nu er han død. Og okay, siger tak skal du have, og lægger rør på. Og jeg reagerer overhovedet ikke. Så vender jeg mig rundt til min kære kone og siger, så mildt som jeg nu kan, at nu er Søren så død. Og hvordan reagerer hun? Hun reagerer ved, at hun bryder sammen lige med det samme. Hun græder og er sådan ulykkelig. Og jeg sætter mig hen ved siden af hende og har tid og mulighed for at være til stede i hendes liv og trøste og være nær osv. osv. Og jeg husker tydeligt følelsen af, eller oplevelsen, eller tanken, gav nok vide, om jeg er en kold skid, siden jeg er ligeglad med tilsyneladende, at min gode ven, han er død. Og min kone reagerer, som hun reagerer. Nå, men jeg fik hende trøstet, og så gik dagen, og så næste morgen, der skulle jeg ringe til hospitalet for at få en aftale om, at vi kunne se vores gode ven der, inden at han blev låget blev lagt på kisten. Og da jeg så får fat i sygeplejersken og siger, det er så Sten Palmqvist, det vedrører Søren Olsen, så kommer min reaktion. Og fuldstændig med til Karins. Et døgn senere. Fuldstændig. Jeg siger undskyld til at lægge rør på. Og så er det pludselig omvendt. Så er det mig, der hyler i vildens sky, og mig, der skal trøstes af min kone. Og jeg kan jo godt se, at det er jo genialt nok, fordi vi kan jo trøste hinanden på skift på den måde her. Så på den måde er det jo genialt nok. Men det er kun fordi, hvis du får en information, og du ikke reagerer som mand, så kan det godt være det, fordi du har 1,25 meter ind til følelserne. Og det tager altså lang tid at komme derind. Men fruen i huset, hun ved det. Så nogle gange, så er jeg ligefrem undret mig over, hvad kvinder, hvad konerne, hvad mødre, de ved om deres børn. For eksempel min søn, Daniel, han kom hjem fra skolen der, hvor vi så fik vores kaffe og halvtimes pause der. Og så begynder han at fortælle lidt, sådan 2, 3, 5, 7 ord, eller hvad det nu var, om et eller andet, han lige havde oplevet på vej hjem. Og så da han har fortalt sådan et par minutter, så siger min kone pludselig til ham, du skal da vist ud og tisse. Og så tænkte jeg, det kan hun jo ikke vide, vel? Hallo, det er ikke hendes blære, vel? Og så tænker jeg, godt nok er kone god til det med følelser, men det... Nå, så kigger han på hende, så siger han, jo. Og på den anden side er jeg nu glad for, at jeg ikke har det ansvar, skal vide, når mine børn lige skal ud og tisse. Men jeg blev da lidt misundelig, må jeg sige, hvordan kan hun vide sådan noget? Så næste dag han kom hjem og snakkede, og så gik den 3-4 minutter, og så siger jeg til ham, du skal da vist ud og tisse. Hvad? Nej, siger han, det skal jeg ikke. Ja. Så her er noget, som er mærkeligt. Jeg forstår det ikke. Det er det bare. Det er det bare. Men det er noget med følelser, de sidder uden på tøjet eller uden på kroppen. Og lidt på samme måde, når jeg nu har mine kvinder, jeg har min kone med her, og jeg står og snakker med jer, så spørger jeg tit min kone, hvad så? Og så, nu kender jeg nogle af jer, det er jeg jo glad for. Og hun kender jeg ikke alle sammen i hvert fald. Og så spørger jeg, kan du sige noget om vedkommende? Det kan hun. Så får jeg lige en karakteristik, som jeg lige noterer ned og kan bruge. Det her er intuitiv. Det her med, I kender det, jeg er kvinder, vi mænd, vi ved ikke, hvad det er. Ja, hurtigt, langsomt. Det er igen det her med relationen, det her med følelsen uden på kroppen, det her med helheden, eller det her med, at hun ser de her mange nuancer, derfor er hun hurtigt til at bevæge sig i feltet og finde ud af, hvad det egentlig der sker, hvor vi mænd, vi er langsomme. Vi skal bruge den her tid. Og så lige et eksempel. Klædeskab og kommoden. Skal I se her. Det er en kvinde. Altså ikke men bare roligt. Hvis nogen skulle få den tanke. Og det her, det er en mand. Ja, så er han på plads. Så egentlig så er det lidt fortegnet, fordi at der skal ingen døre være i det klædeskab her. De er hæven af, eller så står de åbne hele tiden. Og så ved I nok, hvis man ser ind i sådan et klædeskab, så kan man overskue det hele på rekordtid. Men skuffesystemet derimod, det tager lidt tid, for jeg kan ikke lige huske, om det nu er skuffe nummer 2 eller 3, mine sokker de ligger i.
Og det kommer sådan lidt til udtryk igen på forskellige vis, ved at fruen i huset meget ofte reagerer spontant og hurtigt. Hvor vi mænd, vi så nogle gange står og kigger, og så har vi sådan en følelse, hvad var det? Sådan et eksempel. Miriam, det er hende, der er 17 i dag, og som tror, hun er 23. Hun har, fra hun blev født af, besluttet sig for, at hun skal så hurtigt som muligt, og i hvert fald inden hun fyldte 10, ved at blive ældre end hendes storebror, som er 3,5 år ældre end hende. Og det betyder for eksempel, at hun var 8 måneder gammel, så gik hun, fordi når han kunne gå, så kunne hun jo også gå, og så videre, og så videre. Sådan har hun været hele vejen igennem. Det betyder også, at da hun var 1,5 år gammel, eller 2 år gammel, så sad hun altid uroligt på sin stol, og typisk faldt hun ned af stolen 3 gange under hvert måltid. Lige, så lå hun der. Og så sad vi og spiste sådan en morgenstund, og så blev vi enige om, at nu spiste jeg morgenmad med Miriam på den ene side af bordet til, og så spiste Karin morgenmad med Simon på den anden side af bordet. Og så har jeg trukket min cornflakes-skuffe ud. Det er den øverste af dem. Det er den her ene ting, det er den ene kasse igen, jeg tager ud. Den hedder cornflakes, og ned i bunden af den her cornflakes-skuffe, det står der, Miriam falder ned af stolen 3 gange. Så sidder vi og spiser, og så falder Miriam ned af stolen første gang. Og jeg krydser af min skuffe. Men Karin derimod, hun springer op, siger hun, eller sådan noget lignende. Jeg kan ikke huske lyden helt præcis. Og hvor jeg siger til hende, bare roligt, det har jeg styr på herovre. Det er jo mig, der spiser morgenmad med Miriam, ikke også? Jo, siger hun. Og så går der 7, 8, 9 minutter. Falder Miriam ned anden gang. Jeg krydser af i min skuffe. Og Karin, hun, en gang til, eller sådan noget lignende. Og jeg tænkte, hvad sker der derovre? Det sker jo, det hendes klædeskab står åben, og så hun kan se alle mulighederne. Altså blåt øje, kraniebrud, brækket arm, fingre i stykker. På vej ned af stolen der, det kan hun se sådan lige et splitsekund. Og da hun reagerer hurtigt, så kommer det en fart. Ja. Og det kan jeg jo ikke se, for det står ingen steder i min skuffe overhovedet. Der står kun, at Miriam hun falder ned. Og så går der, det ved jeg ikke, 2-3 minutter, så vælter Miriam sin mælk. Så det står der ingen steder om i min skuffe. Og der så skete et eller andet sådan meget hurtigt. Og så nogle sekunder senere, så sad jeg og tænkte, hvad var det? Jo, når jeg spoler filmen baglæns så lidt hurtigt, så kan jeg godt se det. Min kone, hun springer op, og hun griber det her glas mælk næsten inden det rammer bordet. Og rejser derop igen. Det rører hen til håndvasken, får fat i en karklud tilbage, tør op tilbage. Så sidder hun igen og har hældt mælk op og siger, nu skal du sidde ordentligt, Miriam. Og så var jeg tænkt, hvad var det? Så hvis det nu er mig, jeg har været ene hjemme, og hun har væltet mælken, så går jeg jo noget i gang lige med det samme. Se, mælk, se, skufferne roder, flydende, og så skuffenummer, karklud, og så, det tager jo lige lidt tid at finde de her skuffer, hvor de rigtige remedier er i. Og så når min kone hjemme i hvert fald, så skal jeg også lige vurdere, om jeg nu skal gå derhen til håndvasken der, for jeg er nok 10 cm kortere den vejen der. Og så har jeg også en seddel til at stå i bunden af min skuffe, det står, hvis du bliver siddende, så gør din kone det nok. Så jeg nåede ikke at reagere på det her mælk. Men det er fordi, jeg er et skuffesystem, og min kone, hun er altså det her klædeskab. Hun kan se det i fart. Det betyder jo selvfølgelig, at vi mænd gang på gang kommer for sent afsted, når det drejer sig om sådan noget relationelt i huset. Det er jo fordi, der er bundet følelser ind i det hele, fuldstændig. For eksempel, en dag, så siger min kone til mig, synes du ikke, vi skal have malet væggen? Det har jeg slet ikke tænkt på, fordi at jeg ser jo helhed, så jeg har ikke lige tænkt på det. Så siger jeg, jo, det er sådan et fornuftigt svar, jo. Og så siger hun, hvad farve synes du, vi skal have? Det er et stort spørgsmål. Hvad farve? For det har noget med følelser at gøre. Jeg tænkte, så sagde jeg, det ved jeg ikke, hvad tænker du? Men siger hun, det ved jeg, gul eller grøn? Jeg kan ikke huske, hvad farve det var. Nå, okay, men de er også fine, begge to, sagde jeg. Hvad synes du så for en farve? Det ved jeg ikke, siger jeg. De er pæne begge to. Jeg skal ikke have noget konflikt her. Så hvad synes du? Nu synes du skal vælge. Okay, siger jeg. Grøn. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde grøn, men det var noget gult grøn. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor. Grøn, siger jeg. Okay, siger hun. Så går jeg på arbejde, og Karin er fri. Og så kommer jeg hjem, og så har hun malet væggen. Gul. Hvad, siger jeg?
har du malet den gul? Ja, siger hun, jeg synes alligevel, den var lidt pænere end den grønne. Hvad siger jeg så? Så siger jeg som mand, okay, gul er også pæn. Hvad hvis det var omvendt? Hvad tror I så, det ville være sket? Og det er der nogen af jer, der prøver, kan jeg høre. Ja, så det går slet ikke. Hvordan kan du finde på det? Du er bare ude på at ødelægge mit liv, og så videre. Fordi der er jo ikke de følelser i den grønne, som er i den gule, vel? Og så går det slet ikke. Nej. Ja. Lidt mere ultimativ, fleksibel, det er det her med, det må være den gule, og ikke den grønne. Fordi der er følelser forbundet i det. Og det er jo godt. Det nyder vi alle sammen godt af og glæde i. Ja. Vi mænd, vi er sådan mere opmærksom på det. Jeg kalder det fleksibilitet. Og det er jo fordi, igen, at det her system, det går hele tiden i gang. Det hedder, jeg må som mand se til, hvordan jeg kan agere, så min kone kan være glad og lykkelig. Det ligger som et skabelseskrav inde i vi mænd. Og hvis vi må være opmærksom på det, for ellers frustreres vi, uden vi selv ved, hvorfor vi frustreres. Så det betyder, at vi bliver fleksible. Vi er optaget af det. Jeg er sikker på, at jeg koner, I har spurgt mange af jer, hvad vil du have i julegave? Så siger han, det er lige mig, bare du er glad. Og det er rigtigt. Det er ikke bare en frase, det er rigtigt. Så tager det også lidt tid, for vi mænd skal finde ud af, hvad det er, vi ønsker os. Det er så noget andet. Men det betyder så meget, fordi det er så er jeg lykkedes. Det drejer sig ikke kun om, at nu bliver min kone lykkelig. Det drejer sig også om, at så kan jeg anerkende mig selv som mand. Og det er det, vi har meget brug for i den sammenhæng. Derfor er det ultimativ og fleksibel. Værdi i at være, værdi i at handle. Kan I se, det samme, det er relationen. Man kunne sige om hende en overskrift, der hedder, jeg er, og om ham, jeg kan. Jeg er, og jeg kan. Og nu er det selvfølgelig ikke sådan, at vi kun har den ene side af os, så at vi på den måde er skilt ad. Vi har selvfølgelig begge sider, men i overvejende grad, så har manden den her tilgang, det hedder, jeg kan, og min kone har den, det hedder, jeg er. Værdi i at være, værdi i at handle. Prøv lige mærke til, når at kvinder taler med hinanden, så taler de om at være, og mænd taler om at handle. Vi taler altid om et eller andet, der har noget med præstation at gøre. Det betyder jo, at vores kommunikation kan være vanskelig, fordi vi kan tale på 2 forskellige niveauer. Lærer sine fejl, hader sine fejl, har jeg skrevet om en mand. Jeg kan også have skrevet noget andet, nemlig mænd begår aldrig fejl. Altså, hvis jeg nu skulle holde møde her i Tjelderen, og jeg får vild, så vil jeg ikke stå heroppe og sige, at jeg får vild. For det er simpelthen for pinligt. Jeg vil i stedet for sige, det er så smukt på Færøerne, så jeg tog lige en ekstra runde. Ja. Jeg er nødt til at bortforklare, fordi mænd, vi bryder os ikke om at lave fejl. Hvorfor ikke det? Fordi det at gøre, det er en del af min personlighed, min identitet. Og når jeg så gør fejl, så frustrerer jeg sig lidt i min personlighed. Og så er det, jeg begynder at bortforklare. Ja, og bløde og seje og hårde og skøre. Så når kvinder oplever noget, der er svært, så græder de, men de er rigtig seje. Vi andre, vi er sådan hårde i filmen, og til sidst så knækker filmen for os, så mister vi simpelthen orienteringen. Der er en lille eksempel. Dengang min søn Simon, han var 1 år gammel, der kom han til at hælde terpentin ned af sig. Og vi troede, at han havde drukket det. Det havde han heldigvis ikke. Han var kun 1 år gammel. Og så gik der sådan panik i os 2 forældre. Min kone, men hun er blød og sej, det vil sige, hun græder, men hun snupper ham, og så pøser hun mælk på ham lige med det samme. Og så siger hun så til mig, kan du ikke lige sådan, okay, lidt, kan du ikke lige ringe efter ambulancen? Og jo, så det skal jeg nok. Og så stod jeg der midt i køkkenet og skulle ringe til ambulancen, og kunne ikke huske, hvor telefonen stod. Filmen simpelthen knækket, tilt game over. Og så vil jeg sige til hende, hvor står telefonen egentlig henne? Så den står, hvor den plejer, henne i vindueskarmen. Nå ja, det gør den også. Altså, filmen knækker, fordi jeg møder et niveau af krise, som jeg kan takle. Men generelt så er det sådan, at fruen i huset, hun kan takle hvilken som helst krise og bevare overblikket. Det er også derfor, det er hende, der føder børn, og vi andre, vi står og kigger på. Vi vil jo aldrig overleve en fødsel, vel? Nej, slet ikke. Så fik vi ingen børn. Og det sidste, det er sex kræver energi, og sex giver energi.
Her er det præstation igen inden for manden. Jeg tror, at nogle af jer mænd, og jeg elsker jeres koner, så kigger I dem dybt i øjnene, og så siger I, nå, hvordan var det så? Og så er det jo konen, hun tænker igen, hvad skal jeg nu have ham til? Hvad skal jeg have ham til? Hvad skal jeg have ham til? Og så siger hun, på en skala fra 1 til 10, så er det 12-tal. Altså vi er fokuseret også omkring præstationen, også i vores seksualitet. Så det her, det skaber jo en del konflikt, for det betyder rent faktisk, at hvis vi har haft et skænderi, så er det sådan, at så bliver vi sådan lidt tømt for konflikten, eller tømt indeni os, og lidt frustreret og ked af det, og føler os lidt tomme. Og så er det, en mand kan finde på en time siden og sige, skal vi ikke elske med hinanden? Og så får konen nogle øjne lige så store som tekopper, og så siger hun, hvordan kan du elske med mig, når vi lige har haft en konflikt? Jeg siger, det er jo længe siden, siger han. Det er jo rigtig længe siden. Han har sat skuffen på plads igen, eller kassen. Været over i den tomme kasse, hans favoritkasse, og trukket 6 skuffen ud. Så de ting er ikke forbundet med hinanden, og så ved han, det giver ham energi. Og så er alt på plads. Det er ikke bare et plaster på såret, men så er det helet op. Men det er jo lige modsat for hende. Hun har brug for at mærke sig elsket, og det tager lang tid. Som der var en mand, der sagde til mig, det er ligesom en gammel kakkelovn, siger han. Jeg skal fyre op om morgenen, for at være sikker på, at det er varmt på om aftenen. Ja, det er da rigtigt, sagde han. Og så en ting mere der. Og så går ilden ud en gang imellem. Det jeg ved ikke, hvad det er for noget. Men sådan, det tager tid. Det tager tid, men sådan er vi mænd jo ikke skruet sammen. Så også her skaber det ofte nogle konflikter. Jeg møder mange, som kommer til mig og siger, at vi har konflikter omkring vores seksualitet, fordi min kone har aldrig lyst, og derfor så er det et problem. Men problemet er jo ikke i forhold til seksualiteten. Problemet er i forhold til relationen. Og derfor taler vi faktisk stort set aldrig om seksualitet, når de kommer og præsenterer mig for problemet seksualitet. Vi taler om deres relation. Og så viser det sig jo stort set altid, at det er fordi, hun har for travlt. Hun har ikke tid til at være sig selv, mærke sig selv. Og han er for lille en del af hendes univers. Altså hun får ikke en følelse af at være valgt til som det vigtigste i hans liv. Og så går det noget i stykker derinde i hendes seksualitet, som gør det noget mere vanskeligt. Så det kræver energi, og det skal vi så have bygget op for den gode relation på plads. Og så er det jo mange, der kommer tilbage, og så siger de, det var da fantastisk, nu har vi vores seksualitet, det fungerer rigtig godt igen. Så igen, når sådan noget det sker, husk det er en rød lampe, der blinker og fortæller, hvis fruen hun siger nej tak, så kan det være en rød lampe, der blinker, som signalerer, der er et eller andet i mit liv, i forhold til dig, som ikke rigtig fungerer særlig godt. Ja, det er sådan, det som det her det nu handler om. Og så til sidst, så får I sådan en lille udfordring her. Det er noget af det, som står i det her stykke papir, fordi vores forskellighed skal vi prøve at opdage. Og derfor har jeg udarbejdet sådan et lille stykke papir, der hedder, punkt 1, mine egne egenskaber. Egenskaber, det er det, jeg kan sige, jeg er til. Punkt 2, det er min ægtefælles egenskaber. Altså, hvad er det, du kan sige, hun er til? Altså for eksempel, vred, jeg er en vred personlighed, jeg er en glad personlighed, jeg er en frustreret personlighed, jeg er en indadvendt personlighed, en udadvendt personlighed, osv. osv. Altså alle de her ting, det hedder jeg er. Ikke jeg kan, men jeg er. Så er det fars og mors personlighed, eller egenskaber, vi skal prøve at skrive ned. Og så skal vi til sidst prøve at skrive ønsker og behov, og ikke i forhold til, hvad vi kunne tænke, det er realistisk, men bare sådan frit. Og når det er gjort, så skal vi prøve at sætte os sammen, og så skal vi dele dem op i 3 grupper, 3 kategorier, når vi har sat os sammen, og der skal vi ro på den aften. Så sammenligner vi, det var godt nok gang ved der, så sammenligner vi det her. Ja, det gør vi ved, at vi sidder over for hinanden, og så siger den ene, prøv at sige, hvad du har fortalt om dig selv og dine egne egenskaber. Så sammenligner den anden så, hvad jeg har skrevet. Og det vi så er enige om, for eksempel, hvis der står, jeg er udadvendt, jamen det har jeg også skrevet om dig, så snakker vi, altså lægger vi det over i den kategori, det hedder A. Og der finder vi alle de her ting i vores egenskaber, som vi er glade for hos hinanden. For eksempel glæde, eller udadvendthed, eller hvad det kan være.
Og så skal I tale om det. Og det er igen lidt, som jeg nævnte i går. Vi taler ikke ret tit med hinanden om, hvorfor vi er så glade for hinanden. Men det er faktisk rigtig godt at gøre det. Det har noget at gøre med, at en konflikt fylder 12 gange så meget som en positiv udsagn. B, det er så det, vi er enige om, men som er en konflikt. Altså det kan være, at det kan være noget, du er. Det kan også være noget, du gør, som jeg synes gør noget ved mig. Og så skal vi prøve at tale om det, for at se, om vi kan tage initiativ til at forandre det. Kan vi ikke det? Fordi vi kan ikke alting. For eksempel, hvis nu, om manden, at han der ikke er så mange følelser til live i hans kropsånd lige nu, og det er det, hun savner, så er det ikke sikkert, eller er det helt sikkert, at hun ikke kan få en mand, som hun er. Og så er det noget med at skal ind og opgive det, vi ikke kan få. Det er sådan en god psykologisk sætning, det hedder opgive håbet og blive fri. Det vil sige, det er ting, vi ikke kan få. Fordi det har ikke det ægtefælden, ikke skal vi prøve at opgive, i stedet for at skabe en konflikt omkring det. Og det tredje punkt, det er så det er egenskaber, som jeg tillægger min ægtefælle, men som ægtefælden siger, det passer ikke. Sådan er jeg ikke. Sådan er jeg ikke. Her er det så, vi skal bruge gå op og kigge under fars og mors egenskaber. Fordi hvis jeg nu for eksempel har skrevet om min kone hysterisk i et køkken, og så kigger hun og siger hun, nej, det står det ikke ved mig, så du tager fejl. Så går vi op og kigger under min mors egenskaber, og hvis det står, jeg har skrevet hysterisk der, så er det noget, der tyder på, at hun har ret. For det er jo sådan, jeg er vokset op med en kvinde, nemlig min mor, og når jeg kigger på min kone, så forventer jeg jo, at hun er ligesom min mor. Det er helt automatisk. Så hvis min mor hun nu var hysterisk i et køkken, så vil jeg forvente, at det er min kone også. Og nogle gange er det sådan, at jeg forventer det i en sådan grad, så hvis ikke hun bliver det, så går jeg ud i køkkenet og sætter mig og irriterer hende så længe, så hun bliver vred og sur. Så jeg kan få tryghed på det, ved at når det er sådan kvinder er, fordi jeg kan jo ikke orientere mig, hvis jeg ikke ved, hvordan kvinder er, vel? Og det betyder, at jeg nogle gange tillægger min ægtefælle egenskaber, som er min forældres, og ikke min ægtefælles. Og hvis nu ikke det står under min kone, min mors egenskaber, så kigger jeg under min svigermors egenskaber sammen med min hustru, og så håber vi, at det står der. Så er der noget, der tyder på, at jeg har ret. Fordi man efteraber jo det, man er vokset op i. Ja, det var sådan det, jeg nu har lige lyst til at sige til jer nu. Og som sagt, så ligger det her med egenskaber, det ligger her oppe på gulvet, eller hvad det nu er, scenen, og så skal I bare værsgo og tage løs derfra. Nu er det så muligt for at stille nogle spørgsmål i forhold til det, som jeg nu har sagt cirka. Så værsgo og vær frimodig. Og når det drejer sig om spørgsmål, så de bliver ikke filmet. Det er ikke sådan, at de bliver hængt ud på skærmen senere hen, så der bliver kameraet lukket ned, så stil bare løs. Ja, det der bliver spurgt om, det er, at jeg nævnte i går, at hvis manden hvis det ikke lykkedes rigtigt for ham, og få oplevelsen af at være lykkedes som mand i sin kones liv, fordi han ikke kan, det her med at vælge hende til, som det vigtigste, det ikke rigtig lykkes, så han ikke rigtig kan se, at hun har det godt, og så kan vi finde en anden vej at gå, fordi at i relationen, der er det jo, at oplevelsen er at være værdifuld. Den spiller ind, og det er den følelse, som er det altafgørende i vores liv, faktisk. Jeg tror, det er derfor, at mennesker, der har været gift i 60 år, for eksempel, hvor den ene dør, så dør den anden umiddelbart efter. Fordi at den person, den ægtefælle, er den eneste, som kunne give mig en følelse af at være værdifuld. Og på det tidspunkt kan jeg så ikke finde det her surrogat, som hedder betydningsfuld. Fordi når jeg er så gammel, så er det ingen, der har brug for mig længere. Og så hopper den tredje følelse ind, som hedder overflødig. Og til sydenland er det sådan, at hvis vi får en følelse af sådan helt inde i maven af overflødig, så er det som om, at vores krop går i stå. Vi kan ikke leve med at være overflødige. Og så dør vi. Det er fordi, her bliver man fanget som gammel, rigtig, rigtig gammel, i det her felt, det hedder, jeg er ikke længere værdifuld, det er mit liv. Jeg kan ikke længere gøre mig betydningsfuld, fordi der er ikke nogen, som har brug for mig, altså er jeg betydningsløs eller værdiløs. Som gift med en mand og en kvinde, når de er gift med hinanden,
så er det jo sådan, at jeg skal satse på de her stunder, hvor vi kan give hinanden en følelse af at være værdifulde. Og det er jo der, hvor jeg siger, at når manden vælger hende til som første prioritet, så får han det tilbage, at han er lykkedes som mand, fordi han kan se, at hun er glad. Men vi kan jo ikke sidde der og kigge hinanden i øjnene hele tiden. Vi skal også arbejde. Og fordi værdifuld er en følelse, der ligner betydningsfuld rigtig meget. Og det tror jeg, at her har Gud været genialt, fordi der er rigtig mange af os, som ikke vil overleve, hvis ikke vi kunne finde et surrogat, der hedder betydningsfuld. Så I skal ikke høre det som noget negativt. Men der er det så, at jeg helst skal have det her samspil, der hedder, jeg har en relation derhjemme i forhold til min ægtefælle, hvor værdifuldhedsfølelsen fylder. Altså det her med, jeg er værdifuld, også uden at jeg har gjort mig fortjent til det. Og så er der den anden side, der hedder arbejde, som er betydningsfuld, men jeg er også betydningsfuld i andre sammenhænge. Og hvor går grænsen så? Jamen, grænsen går der, hvor at min ægtefælle udtrykker et behov, som ikke bliver opfyldt. Det er ikke sådan, at man kan sige, hvis du nu sidder og kigger din kone i øjnene en time hver dag, så får hun en følelse af at være værdifuld. Det er ikke sikkert. Når jeg ser min kone i øjnene, så en gang man siger hun, nu er du fraværende, siger hun. Og det er rigtigt, min hjerne er lige gået på i byen et øjeblik, fordi jeg har sådan en hjerne, der kan finde på det. Så siger jeg, undskyld, siger jeg. Så det er jo ikke sådan, at vi kan skrue det ind i et eller andet bestemt system og sige, hvis vi så tager en halv time om dagen, så er vi sikre. Men det, at vi er bevidste om den halve time om dagen, når vi er hjemme, altså, det gør, at vi har fokus på det her med værdifuldhed. Og hvis det felt, det opstår af en følelse af at være værdifuld, det vil sige, jo, jeg kan se i dine øjne, at du er valgt til. Jeg er valgt til som første prioritet. Jo, jeg kan se i dine øjne, at du er glad, og derfor kan jeg anerkende mig selv som mand. Så kan vi faktisk arbejde vildt meget, uden at det giver en konflikt. Og modsat, hvis ikke feltet opstår, så kan vi næsten ikke få lov til at arbejde, uden at der kommer kritik på det her. Så når jeg har par til rådgivning, som jeg ofte har jo, så siger hun, at problemet det er, at min mand han arbejder for meget. Så i udgangspunktet ved jeg, at det er symptomet. Men det handler ikke om arbejdstid, det handler om tilvalg i stedet for. Og så arbejder vi netop med det her felt. Og der hvor en mand han arbejder 10 timer om dagen, og de bliver fokus på det her med, at jeg skal have min kone til at føle sig valgt til som det vigtigste, så kan han arbejde 10 timer om dagen, uden hun synes det er for meget. Og omvendt, hvis det nu er manden osv. osv. Så det handler ikke så meget om tid, det handler meget om det her tilvalg. Og der er det, jeg siger, at grænsen går der, hvor min kone eller min mand så siger, kan mærke, at der er noget imellem os, som ikke er godt. Og så skal jeg tænke, rød lampe, jeg må finde ud af, hvorfor den røde lampe den blinker. Og så har den næsten altid rod i, at det her med at være værdifulde for hinanden ikke rigtig lykkes. Og det kan det være mange grunde til. Børnene, de fylder rigtig meget. Og jo flere børn, vi har været så uforsigtige at få, det større udfordring er det med værdifuldheden. Det her med at vælge tid til hinanden. Så grænsen går der, hvor du skal lytte dig til grænsen. Hvis din kone siger, at jeg synes, at du arbejder for meget, så mener hun typisk, jeg kan ikke længere få øje på, at jeg er valgt til som første prioritet i dine øjne. Og så er der noget med at sætte sig ned og se hende i øjnene, altså. Skabe den her følelse. Eller være opmærksom på, hvordan kan den følelse opstå. Den oplevelse opstå, at jeg er valgt til som første prioritet. Og så, eller omvendt, hvis det er sådan, at han synes, at hun skælder for meget ud. Det er også en rød lampe, der blinker. Og så er der noget her, som ikke er godt. Som vi skal prøve at gøre noget ved. Så i stedet for at sætte fokus på symptomet, nemlig jeg brokker mig, eller jeg synes ikke, du er nok til stede, eller hvad det kan være, så skal I se det som den her røde lampe, der siger, nu har vi ikke den her tid sammen, hvor vi kan få en følelse af at være værdifulde for hinanden. Så der går grænsen. Det skal man lytte sig frem til, og mærke sig frem til. Så kan man jo ske at have en ægtefælle, som er en sådan karakter, så han eller hun ikke siger, hvordan jeg har det. Og så er det jo rigtig svært.
Og det er jo derfor, at formålet med den her dag er jo også at igen få fat på, du er det, som du er, og prøv at være det med stor, stor frimodighed. Uanset, prøv at være det med stor frimodighed. Fordi at din ægtefælle har brug for at vide, hvad du har brug for at kunne elske dig. Jeg husker de her 5 kærlighedssprog, hvor jeg siger, du er nødt til at ud og selv fortælle, hvad det er, du har brug for. Og derfor vil jeg gerne udfordre jer rigtig meget. Det er ikke at være flink, og det er ikke at gøre noget godt for ægteskabet og være tavs om egne behov. Det er det ikke. Det er det ikke. Gud har skabt dig med et sansapparat. Det er fantastisk, som du ingen påvirkning har på overhovedet. Og det har Gud sikkert i sin gode forstand valgt, at skulle være sådan, for ellers ville vi også manipulere med det her sansapparat. Men det sansapparat er givet til dig som Guds gode gave til at fortælle, hvordan du har det. Og det skal din ægtefælle vide. Så opstår det her rum af værdifuldhed. Godt, vi holder en lille pause. Hvor lang tid var det, du sagde? 20 minutter? Ja. Skal du spørge fruen først? Ja. 20 minutter. Og det vil sige, at vi er... Velkommen tilbage til næste afdeling. Og indledningsvis har jeg lige brug for at understrege, at når jeg siger noget omkring mand og kvinde og om mennesker og hele taget ægteskab, så er det selvfølgelig ud fra en generel betragtning. Og jeg ved også godt, at der kultur spiller ind, og jeg har meget opmærksom på også, at I har jeres kultur, og danskere har sin kultur, og englænder har sin kultur. Så jeg skal have sådan her til at konvertere det lidt om til der, hvor I nu er. Så det er ikke et udtryk for, at sådan er det, punktum. Formålet er at skabe nogle billeder her, som I kan genkende, og der, hvor I kan genkende billederne, så tager I dem til jer og bruger dem i jeres parrelation. Og der, hvor I ikke kan genkende dem, så lader I dem bare ligge. Fordi jeg ved jo ikke noget om jer, om dig, men kun om, hvad det generelt er. Og når sådan nogle eksempler omkring forskel på mand og kvinde, det er jo 85-90% af parerne, som har det sådan, men så er det stadigvæk 10-15% tilbage, hvor det lige er modsat. Hvor det faktisk er manden, som går nusser om blomsterne, og manden, som faktisk, hvor man lige kunne bytte de her 2 sider om. Og det betyder jo ikke, at så er du unormal. Det betyder, at så er du bare anderledes. Og tillykke med det. Det håber jeg, at alle mennesker er på et eller andet niveau. Og det er jo stadigvæk gældende sådan, at vi gifter os med vores modsætning, så typisk vil det jo være sådan, at så er det kvinden i dit liv, det gør det, som vi generelt siger, manden gør. Så I skal sådan ligesom prøve at forstå, det er bare nogle billeder, jeg tager op, det er nogle eksempler, og jeg har selvfølgelig meget stor ydmyghed for, at I er forskellige og en anden kultur. Så tag de billeder, I kan kende, spejler der, hvor I kan, og brug det, og det ikke passer, smid det ud med stor frimodighed. Det mærker jeg simpelthen ikke alligevel. Så sådan er det. Nu vil jeg så sige lidt om